Vi byder endnu en gang rigtig hjertelig velkommen her til udsendelsen om Martinus kosmologi. En udsendelsesrække på 30 udsendelser, hvor vi prøver at løfte sløret så godt som det kan lade sig gøre ved at gå teoretisk ind i Martinus kosmologi og indevende de forskellige begreber, kigge nærmere på dem, komme med eksempler og prøve at give et signalement af verdensaltets eksistens og løsning på livsmysteriet. Det er naturligvis Martinus, den danske filosof, som er baggrunden for, at man har mulighed for at gøre noget sådan. Det er jo hans værk, hans bøger, hans informationer, som vi bygger hele denne serie på. Og endnu en gang byder jeg velkommen til forfatteren og kursuslederen, foredragsholderen Per Bruus Jensen. Ja, velkommen. Okay. Og vi kaster os ud i den problematik, som vi sidste gang ligesom gjorde færdig, det vi jo prøvede at tegne igennem de mange sidste udsendelser, et signalement af hele den store spiralcyklus, som vi åndeligt og fysisk bevæger os igennem, som henholdsvis en indvikling, en vikling ind i materien og en udvikling ud af materien, med det primære formål at skabe livsoplevelse og fornyelse, bevægelse og hele tiden sørge for, at det levende væsen etablerer nye muligheder og nye evner og nye oplevelser. Og så vil vi faktisk i dag prøve at gå ned i nogle detaljer, i det vi vil prøve at kigge lidt nærmere på selve det begreb, der hedder evner og talenter. Og det er et begreb, som hvis man går ind i det, så er det noget, der interesserer utrolig mange mennesker. Masser af mennesker er klar over, at vi står over for en vældig udfordring rent personligt, og at vi gennem den frihed, som vi samfundsmæssigt har skabt, og som vi personligt længes efter, det er netop friheden til at udøve alle disse forskellige former for evner, som vi gerne ville henholdsvis udtrykke, hvis vi har dem, eller etablere, hvis det er nogen, vi mangler. Og hvor mange mennesker går ikke til en astrolog, eller en klaverjant, eller forskellige former for logier, for at søge en forståelse af sig selv, og hvilke evner og talenter, som de mangler, eller hvilke muligheder, der ligger skjult i dem, som de jo faktisk ikke rigtig er bekendt med, og som de kunne drage nytte af på en sådan måde, at de kunne forbedre deres egne evner, begynde på nogle helt nye ting, skabe i og med alle disse nye evner en ny horisont, en ny udsigtspunkt, hvorfra at de igen kan etablere helt nye oplevelser og helt nye evner. Mange mennesker søger jo uddannelser og kurser, foredrag og lignende i meget stor stil for at etablere nogle nye evner, for at søge efter nogle nye indfaldsvinkler til at få idéer til, hvordan de kan tilrettelægge deres liv på en helt ny måde, hvordan de er i stand til at kunne skabe for dem selv en lyst, en stimulans, en nysgerrighed til at komme videre og hen i nogle helt andre evner. Og derfor skal vi nu prøve at dykke ned med Per Bruus Jensens hjælp i begrebet evne her. For hvis vi nu skulle foretage en simpel definition, hvad er så en evne? Ja, det er jo dette, at væsenet er i stand til at varetage en eller anden nærmere bestemt funktion. Det er faktisk en evne. Ja. Det er, at væsenet er i stand til at befordre en eller anden skabelse, kan man også sige. At det er i stand til at udføre et eller andet arbejde. At det er i stand til at frembringe en eller anden bestemt virkning. Det er en evne. Så når du bliver rasende på vej, så er det en evne? Det er udtryk for en evne, ja. Det beror på en evne, og det gør alting. Og det interessante ved det med adresse til det, vi har talt om tidligere, det er, at alt hvad der hedder evner, også set fra en fysisk videnskabelig synsvinkel, det er begrundet i energi. For energi per definition er evnen til at skabe virkninger, er evnen til at udføre arbejde. Så alle evner er begrundet i energi, og dermed er vi sådan set tilbage i energibegrebet som grundlaget for evnebegrebet. Der er utrolig mange mennesker, som er meget interesseret i det begreb, der hedder
har jeg nogle evner, som jeg ikke ved noget om? Ja, og der er svaret jo udpræget positivt. Ja. Det er ja. det har vi i allerhøjeste grad, og stadigvæk kan vi henvise til, at alene hjernen rummer 90% er uopdyrket. Et område, som rummer utrolig mange forskellige evner, der ligger i svøb i os, som vi slet ikke er klar over endnu. Evner, som er lige så fantastiske, så hvis man for eksempel tænker sig, at vi havde kendskab til en fortid, hvor vi kun oplevede verden i sort-hvid, og pludselig så suppleres den af evnen til at opleve den i farver. Sådan er der masser af evner, som vil koble sig på dem, vi har i forvejen, sansemæssigt, skabemæssigt, erkendelsesmæssigt osv., som ligger i svøb i os, som er forberedt fra den guddommelige verdens side, og bare venter på de impulser, der skal til, og som igen er afhængig af, at vi når nogle bestemte evolutionsstadier, for at disse impulser kan trænge ind og gøre sig fornøden gældende, for at disse evner bryder ud af svøbet. Men ved siden af det kan vi så også opbygge evner her og nu. Og det er jo det, folk er interesseret i, som går til kurser og terapier osv. Men man skal ikke glemme, at disse kurser og terapier også meget vel, uden den pågældende, måske jeg sagde det bevidst, kan komme til at rette sig imod de evnefrø, der ligger inde i os, de evner i svøb, vi har inde i os, sådan at de bliver provokeret til at begynde at udfolde sig. Og det var vi jo lidt inde på med intuitionen, med kreativitetskurser osv. Der er det jo faktisk intuitionsevnen, man presser på og provokerer til at begynde at ytre sig, så godt den nu kan, selvom den er et foster, der ligger i svøb i os. Vi kan altså slå fast, at der faktisk er to typer evner, nemlig dem, vi selv kan gøre noget ved, og så dem, der automatisk vil bryde frem som et resultat af kredsløbets princip. Ja. Og det er jo meget skægt, fordi alt er jo selvfølgelig et udtryk for, at man bliver bekendtgjort med det igennem sin egen erfaringsgrundlag. Fordi vi kan jo sige, at selv det, at vi nu bliver bekendt med, at der er altså nogle evne gennembrud, som er nedlagt. Som venter. Så er det jo først, når vores evner, som du også ganske rigtigt sagde, har nået til, at vi nu kan forstå det. Mm-hmm. At vi i virkeligheden bliver bevidst om, at det overhovedet er sådan. Mm-hmm. For ellers har vi jo bare gået igennem livet søvn. Og taget til takke med, hvad der kom. Ja, og egentlig sagt, nå, det er det. Hvis vi skulle tegne et signalement af evner i almindelighed, så vil vi gøre det ved at kaste os ind i Martinus' opfattelse af, hvad evner er og hvordan de udvikles. Per, hvis vi nu vender os til Martinus' opfattelse af evneopbyggelsen, så er der jo, som alle steder, hvor vi støder på Martinus' fingeraftryk gennem hans intuition, hans opfattelse af verdensaltet, en fantastisk logik til stede også der. Det er jo bestemt ikke sådan, at vi som mange mennesker jo tror, mere eller mindre kan trække en automat, eller kan genetisk koble os ind på den. For hvad kom først, hønne eller ikke? Ja, det kan jo for det første bekræfte og tilføje, at sådan som Martinus fremstiller evnebegrebet, der er det bestemt ikke noget, der sådan hænger og svæver frit i luften. Det har et grundlag, et konkret grundlag, og dette grundlag er faktisk energibegrebet. Det er således, at sådan som Martinus fremstiller evner, der er der tale om, at enhver evne, den har et organisk rodfæste. Enhver evne er knyttet til et eller andet organ, ikke nødvendigvis et fysisk organ, men under andre omstændigheder et åndeligt organ. Og hvert sådan organ har til opgave at befordre en energiomsætning i et ganske bestemt mønster, sådan at den funktion kommer til syne, som evnen står for. For eksempel det at spille violin, eller det at kunne spille på klaver, eller det at skrive på skrivemaskine, eller en virkelig som altså anden ting, vi betragter som en evne. Det at være klaverjant for eksempel, osv. Alt sammen er det begrundet i organer. For eksempel evnen til at kunne se, jamen, den er jo klart begrundet i et organ, nemlig øjet, og hvad der hører til øjet inde i hjernen. Og sådan er alle evner, vi har knyttet til organer. Og disse organer, de er bygget op af stof på en eller anden måde, enten rent åndeligt stof eller fysisk stof, eller en kombination af begge dele. Og disse organer igen, de holdes i deres form, og dermed det funktionsmønster, som de skal befordre, det holdes det i af noget overordnet igen af åndelig karakter, nemlig de evnefrø, vi talte om tidligere, og som Martinus kalder
talentkerner, og som har deres fysiske pendant i form af det, vi kalder gener. For du var jo inde på begrebet gener før, og man kan spørge, jamen, hvad sammenhæng er der så mellem evner og gener? Ja, der er den sammenhæng, at generne, de såkaldte arveanlæg, de er et fysisk udtryk, en fysisk pendant til det, Martinus kalder evnefrøene eller talentkerner. Og det bekræftes på den måde, at disse gener, de er jo det fysiske udtryk for den faktor i vores organisme, der sikrer, at de organer både opbygges under fosterprocessen og holdes ved lige under livets forløb, som vi er afhængige af for at kunne tale om de her evner. For eksempel øjet er afhængig af et ganske bestemt område af arveanlæg, som sikrer, at der hele tiden sker den organisering af de energier, som vi har i vores organisme, som er en forudsætning for, at øjet holdes ved lige i den struktur, det har, at det ikke pludselig, man bliver skilleret, eller linsen falder væk, eller der sker noget andet, men at øjet holdes intakt i den særlige form, det har. Det er skam ikke noget, der er givet på forhånd, hvis ikke der var en styring fra generne, og som igen får deres impulser fra disse evnefrø eller talentkerner, så vil øjet gå i opløsning. Så vil alt andet gå i opløsning. Alle andre organer vil gå i opløsning, som vores evner er knyttet til. Så der er en meget nøje sammenhæng mellem organer og evner og evnefrø, eller altså talentkerner. Vi kan jo ikke undgå at komme ind på det meget spændende område, som hedder arv og miljø, og det skal vi beskæftige os lidt med. Men vi skal, jeg synes også, det er spændende, at vi ser nærmere på den genetiske forskning, som er kommet frem. Fordi netop i den genetiske forskning, der er der jo nogle pudsige og underlige, mystiske ting, som man ikke rigtig kan forstå. En af dem er jo, hvorfor vi har en enorm genpuljestruktur, som, hvor vi kun bruger ganske lidt. Hvad er nu det, der får en bestemt gen til at blive til noget, og et andet gen til synlædende ikke udvikler sig? Og det har åndsvidenskaben jo faktisk en forklaring på. Det har den, men det må jo så også tilføjes, at det er et meget omfattende erfaringskompleks, hvis man skal hele vejen rundt i det, og det skal vi formodentlig ikke her. Så derfor må man nøjes med at sige, at der er for det første et samspil mellem det, Martinus kalder talentkerner, og som er et resultat af væsens egen stræben tidligere, dets egen skabende indsats tidligere, og så det, du kalder generne, fordi generne er i virkeligheden bare små kanaler eller relæer eller transformatorer for de kræfter, som udgår fra talentkernerne, altså disse evnefrø. Der har generne til opgave at videreføre disse åndelige kræfter ind i den fysiske verden og materie og forstærke dem op, sådan at de kan have indflydelse på den tunge fysiske materie med det resultat, at vi rent faktisk har de organer til rådighed, som vores evner er knyttet til. For eksempel synshandelsen eller høresandelsen, eller det, at vi kan bevæge os, eller alt muligt andet, er jo knyttet til disse organer. Det er rigtigt, at vi har mange, mange flere gener i vores arveanlæg, der skal til for at forklare det kompleks af organer, dermed evner, vi har til rådighed aktuelt her og nu. Og det må man set fra Martinus synsvinkel se som et udtryk for, at der fra den åndelige verdens side er tilrettelagt et udviklingsforløb, som skal følge nogle bestemte hovedretningslinjer, men som samtidig kan varieres og improviseres og tillempes en lang række forskellige forhold, der kunne opstå under evolutionsforløbet, på en sådan måde, at væsenet ikke af ydre årsager bliver forhindret i at gennemføre sit evolutionsforløb. Man kunne jo for eksempel tænke sig, at de klimatiske forhold osv. af ydre grunde fuldstændig ændrer sig her på jorden. Der kunne komme en komet alt for tæt på jorden, som ændrer de klimatiske forhold helt radikalt. Jamen, hvis væsenerne, der lever på jorden, skal have en mulighed for at klare frisagen sådan en sag, så må de kunne omstille sig meget radikalt, og muligheden for at kunne det ligger latent til stede i alle de evne, altså alle de gener og arveanlæg, som faktisk ikke er udfoldet, men som rummer nogle muligheder for at blive sat i gang og frembringe organer, der lige akkurat passer ind i den nye situation, som vi kan overleve, også under disse forhold. Og hvor ved vi selvfølgelig, vi ændre vores fremtoning og fremtræden og hele det komplekse evner, som vi er i stand til at åbenbare. Det vil jo tilpasse sig og komme i overensstemmelse med en sådan situation. Så der er fra den åndelige verdens side, med hensyn til hele det udviklingsforløb, vi er inde i, der er der taget højde for en masse forskellige mulige situationer, der kunne opstå. Og det praktiske udtryk for det er alle de gener, vi har i overskud i øjeblikket.
Da vi jo i tidligere programmer også har talt om, hvorledes at vi gennem vores ernæring og dermed også vores organisme, altså kroppen, vil forandre os, kan man jo også formode, at nogle af de forandringer ligger allerede gemt i disse strukturer. I høj grad. I høj grad, fordi det er den anden side af sagen, den anden side af den samme mønt, kan man sige. Det er, at det er også således, at en meget stor del af de reservegener, vi har, kan man sige, de rummer alle de evner og anlæg, som vil komme til udfoldelse senere, altså den del af evolutionen, som vi endnu ikke har fuldbyrdet, og som ikke desto mindre er forberedt i sine hovedtræk, det ligger også nedfældet i hele den reservegenmasse, vi har til rådighed. Så dels er der tale om en reserve, som gør det muligt at omstille sig betydeligt og tilpasse sig nye forhold og vilkår i øjeblikket. Og samtidig er der en meget stor del af generne, hvor de evner og anlæg er i svøb, som skal komme til udfoldelse senere, efterhånden som evolutionen den fortsætter med at fuldbyrde sig for hver enkelt af os. Så en masse af de evner, vi længes efter at komme i besiddelse af, de er allerede i svøb i os og venter på de impulser, der skal til, for at de rent faktisk kommer til udfoldelse. Vi skal måske lige sådan skære ud i stålplader, at det er talentkernerne, der sender strømmen ned til de små fysiske gener, der så i gang sætter hormonale og muskulære og elektriske impulser, og dermed gør ting. Biokemiske processer. Ja. Mm. Og man har jo inden for biokemien erfaret, hvordan at sådanne gener egentlig ved hjælp af enzymer påvirkes. Men stadigvæk ikke hvem, der trykker på kontakten. Nej, bortset fra, at man er altså ved at komme på sporet af, at der må være et eller andet overordnet, der gør sig gældende, og som koordinerer og styrer arvemassens måde at fungere på, som bestemmer, hvilke gener, der er aktive, og hvilke, der ikke er der, osv. Det er man opmærksom på, men man er forløbig ikke i stand til at forklare, hvad det er. Man tror selvfølgelig, at det så er nogle slags overgener, der på en eller anden måde gør det, og det vil måske også vise sig muligt at påvise nogle overordnede genstrukturer, det kan vi slet ikke udelukke, men stadig gælder det set fra kosmologiens synsvinkel, at den egentlig ansvarlige faktor bagved det hele, det er den åndelige verden, det er det pågældende væsens åndelige struktur og de evnefrø, det har nedlagt i den, og som jo er samlet op gennem hele det åndelige forløb, vi har været inde på i de tidligere udsendelser. Hele dette åndelige forløb har været ensbetydende med skabelsen eller etableringen af et utroligt arsenal af evnefrø. Og i disse evnefrø er hele det udviklingsforløb nedlagt i sine hovedtræk, som vi nu er inde i her i den fysiske verden. Hvor der altså både er taget højde for alle mulige situationer, der kan opstå og påvirke forløbet i dets detaljer, men hvor også hovedgangen i forløbet er nedlagt, også med hensyn til den del af det, vi ikke har fuldbyrdet endnu, og som blandt andet vil føre os frem til det rigtige menneskeriges tilstand, som vil pludselig en dag åbenbare for os muligheden af at kunne materialisere og dematerialisere sig for eksempel. Det ligger også allerede latent til stede i de gener, som ikke er i brug i øjeblikket, for at nævne et eksempel. Netop det, som vi sluttede af med lige før, det med materialisation og dematerialisation, som jo vil finde sted i overgangen mellem det fysiske afdeling af det egentlige menneskerige og så den åndelige del af det. Det er jo en meget spændende tankegang, fordi man også her har vores kolossale interesse, nybundne interesse vil jeg kalde det, for de genetiske opbygninger. Man kan jo sige, at hvis et væsen på lang sigt skal være i stand til at kunne materialisere sig ind i en fysisk verden, altså det vil sige skabe sig en krop ved hjælp af tankens kraft, så kræver det en masse åndelig energi, men det kræver også en indblik og en indsigt i, hvorledes at man overhovedet laver sådan en krop. Det er det ene, men det kræver også en styringsfaktor, der kan koordinere og styre de materier, som en sådan materialiseret organisme er bygget op af og består af. Og denne styringsfaktor er endnu engang disse talentkerner, ifølge Martinus i hvert fald. Disse talentkerner kan bringes til at fungere på en sådan måde, at de vedligeholder en materialiseret organisme i kortere eller længere tid, alt efter som nu indstillingen til sagen er. Det er talentkernerne, og i virkeligheden så den organisme, vi har til hverdag, det er faktisk også en materialiseret organisme, men den er materialiseret på nogle sådanne betingelser, at den er yderst stabil. Men den er ikke mere stabil, end den ville kunne beames væk, hvis man vidste, hvordan det skulle gøres. Og det er jo det, man vil finde ud af på et tidspunkt.
Først med en apparatteknik, som vi har været inde på tidligere, og så sidenhen med vores egen bevidsthedsindstilling og viljeføring, vil man kunne beame den væk, altså opløse den, dematerialisere den, flytte den hen et andet sted og gendanne den. Ved så at, det er i sig selv et evnekompleks, der her er tale om, som er begrundet i nogle talentkerner, og som gør det muligt at operere med sin egen talentkernemasse på denne nærmere bestemte måde. Det vil ovenikøbet gøre det muligt at komme til syne på en anden måde, end man forsvandt. Så man har jo sit standardudseende, vil jeg så sige, men man kunne godt lave det om, når man materialiserer sig, så man kommer til syne i en anden skikkelse, hvis det kan man godt. Der er mange muligheder i den retning. Man kunne en ovenikøbet komme til syne som et lille Walt Disney-dyr med den charme, som det har, hvis man ville det og havde øvet sig i det, og opbygge evnen til at gennemføre det. Så det er den åndelige verden på jorden? Det er den åndelige verden, der ligesom titter ind i den fysiske verden. Men det ligger lidt ud i fremtiden. Jo, men ikke mere end at vi altså allerede hos dygtige skuespillere, der kan vi jo se, hvordan de kan imitere alle mulige ting. Så levende, at vi bogstaveligt ser det for os. Det kan de jo. De kan imitere andre mennesker, de kan også imitere dyr, de kan... Deres forestillingsevne kan være så kraftig, at de i hele deres udstråling sender noget til os, som gør, at vi bogstaveligt talt ser dem i den form, som de nu vil agere og forestille. Så allerede der begynder det at gøre sig gældende og vise sig som en mulighed. Men den kan drives kolossalt meget videre, end det selv dygtige skuespillere kan præstere. Ja, helt over i ny materiedannelse. Ja, ja, netop. I den sidste ende. Ja, ja. Vi har jo inden for vores fysiske videnskab, har vi jo i øjeblikket denne store interesse for de genetiske områder. Ja, genmanipulation. Ja, ja. For eksempel bare den interesse for at forstå generne, at 200 videnskabsmænd er gået i gang med at kortlægge det hele, og det vil tage dem 24 år med de computer, vi har nu, ikke? Og så fremdeles. Man kan sige, at den viden, vi får om genetikken, vi vil også medvirke til, at vi er i stand til at sætte komponenterne rigtigt sammen. Fordi det, som i dag er genviden, det er jo førsteklasses lærer om 10 år. Altså det er jo noget, som vi lærer i 3. klasse eller i 1. klasse. Og det vil sige, at hvert levende væsen vil etablere en viden omkring genpulje. Og det er altså også, hvordan den rent fysiske del masse, hvordan den optræder, og hvordan den sættes sammen, altså hvordan samler man maskinen? Ja, undgør det sig gældende, ja. Og den har man jo brug for i sin bevidsthed, når man skal etablere en krop. Det er klart, det er klart. Det er meget klart. For det er et spørgsmål om viden i meget høj grad. Men samtidig er det altså et spørgsmål om evner, der er tilrettelagt i mennesket, forstået på den måde, at der ligefrem er nogle organer i svøb i mennesket, som i det øjeblik, de folder sig ud, som en meget høj grad selvfølgelig vil gøre det muligt at gennemføre en sådan dematerialisering og rematerialisering af organismen. Men selvfølgelig, når det drejer sig så om at bilde på det tema og udvikle det i nye variationer og improvisation osv., så kræves der en vis viden, og denne viden, den kommer jo blandt andet til stede gennem den indsigt i genernes måde at fungere på, den rolle, de i det hele taget spiller, som den biologiske videnskab er i gang med. Og som efter min bedste overbevisning også vil føre dem frem til nødvendigheden af at erkende talentkernernes eksistens bagved og den rolle, de spiller i hele sammenhængen. Det føler mig helt overbevist om, man vil komme frem til. Nu nævnte du jo selv genmanipulationen. Ja. Og jeg synes, at vi netop i denne udsendelse her skulle prøve at ligesom give en indfaldsvinkel på denne genmanipulation, som måske er en lille smule anderledes end mange åndeligt interesserede i de fleste gange kigger på den, nemlig de kigger på rædslerne, koen med 2 hoveder og grisen med 3 haler og 5 ben. Og det er jo selvfølgelig helt korrekt, at det er nogle store problemstillinger. Men der er jo også et fremtidsperspektiv. Det er der i meget høj grad på mange områder. For det første, så er det jo notorisk en mulighed for at komme en lang række sygdomme til livs, der plager mennesker, dyr og planter osv. Det er også en mulighed for at indplante evner i nogle organismeformer, der ikke har fået dem til rådighed fra naturens side. Indplante disse evner, sådan at de får dem til rådighed, uden at de har fortjent dem gennem evolutionsforløbet som sådan. Hvilket igen kun kan lade sig gøre på den måde, at de pågældende væsener, de har egentlig grundlaget for det til stede. På den måde, at de har del i hele det evnefrøkompleks, som styrer evolutionen som sådan, med alle de arter, der er impliceret i den. Den latente evnemasse, vi var inde på før, er jo et udtryk for det,
Og det, at man kan få indplantet gener, som gør sig aktivt gældende, er udtryk for, at disse gener får kontakt med et talentkerneområde bagved, som skal til for, at det pågældende gen kan gøre sig gældende. Det røber, at ligesom vi har en genreserve på det fysiske plan, som mere eller mindre ikke er i brug, sådan har vi også en stor talentkernereserve på det åndelige plan, som mere eller mindre ikke er i brug. Og hvor den del af hele denne talentkernemasse, som for hvert enkelt væsens vedkommende er i brug, bare er et udtryk for et skønsomt udvalg af de samlede muligheder, der egentlig er til stede, men som for det pågældende væsen så er blevet udvalgt i et bestemt område eller et bestemt mønster, sådan at det udfordres det område af den samlede talentkernemasse, der giver anledning til, at det for eksempel bliver en gråspurv, for nu at sige det meget firkantet, mens andre udvikler et helt andet område, som gør, at de bliver til mennesker eller til insekter og så videre. Det, jeg gerne vil sige med det, det er, at man kan jo ud fra en åndelig betragtning finde det mærkeligt, at det kan lade sig gøre at manipulere med generne på en sådan måde, at væsener får evner stillet til rådighed, som faktisk er evolutionært vundet af helt andre væsenstyper. Man kan jo plante evner ind i en mus for eksempel, som er til stede i en bakterie eller i en kornsort eller noget. Man kan jo simpelthen begynde at flytte om på det, og derved skænke væsener evner, fysiske evner, som de ikke har gjort sig fortjent til gennem deres eget udviklingsforløb. For mange mener jo, at det er helt forkert. Selvfølgelig, og det kan det også meget let blive, fordi det kan jo misbruges ganske forfærdeligt. Men altså, det kan først og fremmest lade sig gøre, og når det ud fra en åndelig betragtning kan lade sig gøre, så er det fordi, at vi har alle sammen del i hele den evnefrø pulje, som den samlede evolution er udtryk for her på jorden. Den har vi alle sammen del i. Det er vores arvelod, vores kosmiske arvelod, fra dengang vi forlod den åndelige verden. Det er den arvelod, som den fortabte søn i Jesu lignelse, om den fortabte søn, får til rådighed, når han forlader sin far, altså det fædrene hjem, og som han jo altså forøger. Og det er jo en mulighed, som også står til menneskets rådighed, når det begynder at manipulere med generne. Det er jo, at det kan forøge denne arvelod, forstået på den måde, at det kan bringe sig i de yderste vanskeligheder, jævnføre troldmandens lærling, hvor spandene begynder at gå af sig selv, og det ved ikke, hvordan det skal få dig til at stoppe. Det kan meget vel ske for mennesket, at det løber løbsk, og man ikke er i stand til at kontrollere det længere. Det er jo den fare, der ligger i det. Men altså, samtidig så er det en mulighed, der er til stede, fordi alle væsener har dybest set rødder tilbage i det samme talentkernemiljø i den samme store talentkernepulje. En positiv mulighed er jo også den, som Martinus peger på med henblik på det rigtige mennesker i saneringsform, at man kan udvikle helt nye frugtsorter, helt nye egenskaber ved de frugter, som man vil komme til at leve primært af i det rigtige mennesker i. Give dem helt nye egenskaber, helt nye klassifikationer, helt nye typer frugt osv. Der er en masse forskellige muligheder. Og endelig må man jo så pege på dette, at vi taler jo om mennesket som et væsen, der er på vej frem mod først det rigtige menneskerige og senere visdomsrige, hvor det jo drejer sig om at videreføre hele den teknologi, som vi har udviklet i uorganisk materie, computer, maskiner osv., udvikle det i organiske former. Men for at være kompetente til sejlig kompetente til det, hører det jo også, at man ved, hvordan organiske former fungerer. Og den viden, der kommer ud af den genforskning, der foregår i øjeblikket, er jo blandt andet noget af den viden, som skal være til rådighed, for at man er kompetent til at varetage sådanne projekter, som vi her taler om, altså at videreføre den uorganiske teknologi i organiske former, først på det åndelige plan, og så senere videreført i fysisk materie. Det kræver virkelig indsigt i arvemassens måde at fungere på og kontrollere materie på. Og den kommer altså til stede som et resultat af denne forskning. Nu har vi hørt beskrivelsen om forbindelsen mellem arvemassen, den genetiske pulje, og så talentkernemassen. Men en talentkerne, hvis vi nu skulle foretage en beskrivelse af den, af dens forløb og opbygninger og nedbrydninger og hvad den ellers kan, så kommer vi ligesom ned på dagligdagens niveau, fordi det handler jo om alt, hvad vi gør. En definition, en beskrivelse, et billede, tak. Nå ja, en talentkerne. Ja. Ja. I sin udgave. Ja. Så kan man sige, at en talentkerne, det er egentlig et funktionsprogram, som er knyttet til en lille energiladning,
en lille energistruktur, og som har den opgave at varetage organiseringen af materie, enten åndelig materie eller fysisk materie, på en sådan måde, at denne materieorganisation kan udløse en eller anden evne, en eller anden færdighed. Så det er et funktionsprogram, en talentkerne. Et funktionsprogram, der er knyttet til en bestemt energiorganisation, en lille energiladning. Og der er her primært tale om åndelig energi. Ja, fordi talentkernerne findes jo ikke i vores krop. De findes nej, vores der findes de repræsenteret ved generne. Ja. Men de er jo i sig selv åndelige faktorer, åndelige forekomster. Og Martinus har jo en ganske speciel grundenergi, han peger på, som det stof, så at sige, hvoraf talentkernerne primært dannes, nemlig den såkaldte moderenergi, den syvende grundenergi. Den er så at sige det stof, hvoraf disse funktionsprogrammer bygges op, som er talentkernerne. Nu taler han så om talentkernerne i to forskellige former, nemlig på den ene side de talentkerner, som vores erindringer, vores oplevelser kodes ind i og knyttes til. Det er den ene form for talentkerner. Han kalder dem erindringstalentkerner. Ja, det var smart. Ja, det er også nærliggende. Og så er der den anden hovedtype af talentkerner, nemlig den, som vores evner og færdigheder er knyttet til. Hvad enten det drejer sig om at spille på klaver, eller få hjertet til at slå automatisk, eller få hjernen til at fungere, eller se og høre og lugte og smage og bevæge sig. Og være glade og kede af det, og alt det, der overhovedet er hele vores evnekompleks. Det er knyttet til en anden kategori af talentkerner, men altså som stadigvæk er funktionsprogrammer, nemlig de såkaldte organ-talentkerner. Og mens erindringstalentkernerne, altså dem, der bærer vores erindringer, de er opbygget spontant i fortsættelse af selve den aktuelle oplevelse, vi hele tiden har i nuet. Altså alt, hvad vi oplever i nuet, det omdannes spontant og umiddelbart til disse erindringstalentkerner på en sådan måde, at det så også kan hives frem igen ved hjælp af hukommelsesenergien, så vi kan genopleve det i en eller anden form. Ja, det kan man godt sige. Og ja, det er det, som er mere rigtigt, som netop den måde erindringstalentkernerne dannes på, det meget minder om de mønstre, som magnetiske mønstre, som nedlægges på et magnetbånd, på et videobånd eller et lydbånd. Det er jo netop informationsmønstre, programmer, som gør, at når det så genspilles, så får det maskinen til at arbejde på en sådan måde, at det kommer til syne igen, som et nyt billede på fjernsynsskærmen, eller den samme lyd i højtaleren, som der var indtalt, osv. Så der kan man tydeligt se, at det er funktionsprogrammer. Og det gælder altså også disse organtalentkerner, men mens erindringstalentkernerne dannes spontant og umiddelbart i fortsættelse af den aktuelle livsoplevelse i nuet, så kræver organtalentkernerne for deres dannelse en mere omfattende indsats. Og denne indsats opdeler Martinus i tre hovedfaser, som han kalder A-stadiet eller undfangelsestadiet, B-stadiet eller træningsstadiet, og så endelig C-stadiet eller genistadiet eller virtuosstadiet. Og det er sådan set der, hvor man når en automatisk fase af den pågældende evne, sådan uden videre til rådighed. Hvis man nu skulle lave et signalement af A-stadiet? Ja, så er det, altså det er undfangelsesstadiet, det vil sige der, hvor væsen bliver grebet af interesse for at kunne mestre den eller den funktion. Det kunne være at skrive på maskine for at altså, pege på noget. Ja, nysgerrighed og lyst til, ja, ønskestadiet, lyst til at kunne gøre sig gældende på en eller anden nærmere bestemt måde. Det er det første, og igennem denne lyst, der aktiveres modenergien på en sådan måde, at den gør sig parat til at tage imod de impulser, som er det næste i processen, nemlig de impulser, der kommer ud af det, det øjeblik, man begynder at øve sig i at kunne mestre den påkendte færdighed. For eksempel skrive på maskinen, eller spille violin, eller klaver, eller hvad det nu kan være. Igen, denne øveproces, så modtager moderenergien impulser fra den åndelige struktur på en sådan måde, at der efterhånden i moderenergien begynder at udfælde sig et ganske bestemt funktionsprogram, som er stabilt. Og som efterhånden, som det opbygges i højere og højere grad, sætter væsenet, og det vil sige jeget, i stand til at gennemføre det sæt funktioner, som det gerne vil kunne mestre, uden at det stiller så store krav til det længere. Til at begynde med er det jo svært, men efterhånden, som træningen skrider frem, og dette funktionsprogram etableres, kan væsenet i sin fortsatte træning støtte sig til de resultater, der er nået,
fordi det kan udnytte den del af programmet, som faktisk forløbig er etableret. Altså støttepædagog. Ja, det kan man godt sige. Og efterhånden som med træningsstadiet, det føres frem, altså det såkaldte B-stadium, det fuldbyrdes, så bliver dette funktionsprogram mere og mere bæredygtigt og kan mere og mere klare det at varetage dette sæt funktioner. Og det skyldes igen, at funktionsprogrammet, altså talentkernen, den automatisk i den øvrige åndelige struktur, altså den åndelige struktur, som vi har til rådighed, som vi jo ikke har forklaret endnu, men som vi senere vil komme ind på, der udfældes et organ, som automatisk og naturligt varetager det sæt processer, som færdigheden forudsætter. Altså der bliver bygget en maskine, der håndterer det. Netop ja, akkurat. På et tidspunkt, så er funktionsprogrammet etableret så definitivt, at det simpelthen af sig selv kan varetage processen, når ønsket om det opstår hos individet. Og dermed er C-stadiet nået, og det vil på den ene side sige, at talentkernen er endeligt etableret, og det organ, som den holder ved lige, er også udbygget og etableret, og det betyder igen, at væsenet med den højeste grad af færdighed kan klare den funktion, og har dermed den evne til rådighed, som det ønskede sig, og det vil sige, at det overfor omverdenen kan bekræfte det ved at vise sig i stand til at fuldbyrde de processer, som der var tale om, for eksempel skrive på maskine, uden overhovedet at tænke over, hvordan det går til. For det er jo nemlig det, der kendetegner situationen, og ses det, at de har nået, det er, at så kan man det, uden at man egentlig ved, hvordan man gør det. For mange mennesker så fremtræder dette A, B og C-stadie måske som, åh Gud, det vil sige, at så er der ikke nogen foræring. Jeg er nødsaget til at gøre noget ved det. Altså, kort sagt, man bliver måske pludselig klar over logikken bagved, at ingenting kommer af sig selv. Men at har man et ønske om at ville noget, jamen, så må man begynde på det. For ellers så er der ikke nogen etablering af nogen som helst evne, og så bliver der ingen talentkerne ud af det. Nu er det jo ikke sådan, at en sådan evne, og heller ikke vel som geni, at den kan blive ved med at holde, hvis ikke den bliver brugt. Det er rigtigt, altså, ja, det er både rigtigt og ikke rigtigt. Altså, ja. Man kan svare både ja og nej til det, fordi selve talentkernen, den har en kernestruktur, om jeg så må sige, som er bogstaveligt talt uforgængelig. Men udover det, så har den også, hvad skal man sige, en mere perifer struktur, som er vigtig for varetagelsen af de funktioner, som talentkernen står for, så længe man er interesseret i at bruge dem. Men hvis nu man tænker sig, at der er opbygget en færdighed på et eller andet område, som man ikke længere er interesseret i at benytte sig af. Violinen. Ja, for eksempel. Så vil det jo have konsekvenser for talentkernen på den måde, at den ligesom synker ned til sit kernestadium, til sit grundstadium. Den degenererer til en vis grad. Og det vil sige, at væsenet ikke længere vil være i stand til at udøve den pågældende funktion så virtuost og så fuldkommen, som det kunne det, da det i den grad var optaget af at dyrke den pågældende evne. Så den synker altså ned til et mere reduceret stadium, hvorfra den så igen kan kaldes frem, hvis interessen for det skulle opstå. Og det vil sige, at den indsats, der skal til for at kalde den frem fra dette grundstadium, og så til en ny udfoldelse på højeste plan, det kræver ikke mere den samme indsats, som det at bygge den op fra grunden af helt oprindeligt. Noget, som folk oplever fra liv til liv? Ja, ja i øvrigt, ja, netop. For det kan jo meget vel ske, at man er voldsomt optaget af en bestemt færdighed eller evne i et liv, og så når en sådan grad af fuldkommenhed med hensyn til at udfolde det, at man også når at miste interessen for det, fordi man bliver med af det simpelthen. Og hvor man så lægger det fra sig, og hvorved den der reduktion af talentkernen og færdigheden i det hele taget finder sted. Og det er jo velkendt for eksempel for musikere. De ved jo, at hvis de ikke øver sig hver eneste dag i et vist omfang, så er der noget, der går tabt, som de aldrig nogensinde kunne vinde igen i det indeværende liv. Men selve hovedfærdigheden, den er til stede og kan reetableres i et meget betydeligt omfang, uden det kræver den samme indsats, som dengang det hele skulle bygges op forfra. Men hvad der er meget vigtigt, og det er det, du er inde på med et nyt liv, det er jo, at det gør det jo også muligt for en sådan færdighed at overleve den fysiske organismes undergang, som udøvelsen af færdigheden jo har været knyttet til i den periode, hvor den er blevet oparbejdet og opbygget. Lad os sige, det er en færdighed, der har kunnet optrænes i et liv til fuldkommenhed. Så ville den påkendte færdighed jo gå tabt med organismen, hvis ikke der var tale om, at talentkernen var en åndelig faktor, som overlever den fysiske organisme.
og som er til stede, også når der gendannes en ny fysisk organisme i forbindelse med reinkarnationen. Altså hvis den lå i hjernen, og så bare ja, hvis den, ikke, så vil den jo helt gå tabt. Men den er jo utrygtigt knyttet til væsenets åndelige struktur, som væsenet overlever døden med, og kan videreføre en livsoplevelse i den åndelige verden med, og som er dets grundlag for at kunne forbinde sig med den fysiske verden på ny igennem en ny inkarnation, en ny fosterproces osv. Og her vil det være sådan, at denne talentkerne, den er med til at udvælge det sted, hvor væsenet inkarnerer. Sådan, at også arvemæssigt set er der nogle gener, som naturligt disponerer for den påkendte færdighed, og som talentkernen kan forbinde sig med og aktivere på en sådan måde, at det påkendte væsen, når det efterhånden vokser op, så røber det evner og talenter helt mirakuløst, hvis ikke man forstår, hvad det handler om. Helt mirakuløst. Det er måske så mirakuløst, at der bliver tale om et vidunderbarn, som så at sige har medfødt evner og talenter, som andre ikke har kunnet optræne på et helt liv, selvom de anstrenger sig til det yderste for det. Sådan et væsen har i et eller andet omfang evner og talenter med sig, som det kan bygge videre på, og som det kan udnytte, hvilket bekræfter, at det, man har vundet, ikke går tabt, fordi organismen går tabt. Netop vidunderbørnene kan jo nogle gange være så vidunderlige, at de jo altså bliver overbelastet i deres nervesystem. Ja. Så mange af dem jo altså faktisk dårligt bliver over 30-40 år. Ja. Det er meget almindeligt i virkeligheden. Ja, det er det. Det er sådan en sag for sig. Og hænger sammen med den opsigt, de vækker, og den optagethed, de kan havne i af deres egne evner, og hvorved de samtidig forsømmer med altså andre sider af sig selv, og hvilket så altså har de konsekvenser, du taler om der. I den tid, hvor man taler så meget om Mozart, på grund af 300-året fra hans fødsel der udkommer der en masse bøger, som også fremstiller hans opvækst og liv, og der kan man sandelig godt forstå, at sådanne begavelser ofte ikke har chance for at blive ret gammel. Han blev jo det ikke ret gammel selv, men han kunne være død meget, meget tidligere, viser det sig, fordi han var jo udsat for en så utrolig belastning igennem det evige rejseliv under barske vilkår, som der jo galt for 300 år siden med hestevogn og så videre, at han meget vel kunne være død i en betydelig yngre alder. Og det har selvfølgelig ramt masser af andre såkaldte vidunderbørn. Men når de er vidunderbørn, så er der altså en konsekvens af, at det, man vinder i et liv, det går ikke tabt med døden, men er til rådighed i et nyt liv. Og selv man ikke har nået virtuostadiet i det tidligere liv, så kan man arbejde videre med det i det indeværende liv, det nye liv. Og det er måske nået virtuostadiet. Og når det er nået, så er talentkerner komplekset. For det kan jo godt være flere talentkerner, der egentlig er brug for, som optrænes i en sammenhæng. Dette talentkernekompleks, det er så til rådighed i det nye liv igen, i det, der følger efter altså. Og der vil man så kunne komme til syne som et vidunderbarn. Og så kan der jo så ske det, at interessen for denne færdighed efterhånden mættes, fordi alt det, der forbinder sig med, det bliver udlevet, altså det bliver en rutine, og man har ikke virkelig den oplevelse ud af det selv mere, den oplevelsesgevinst, som man havde forestillinger om, dengang man var i undfangelsestadiet og fik lyst til at tage fat på den påkendte færdighed. For der ser man jo en masse muligheder for sig selv i forbindelse med det at kunne de her de ting. Herunder ikke mindst gøre indtryk på andre mennesker og få deres bevågenhed og måske deres sympati og kærlighed osv. Og blive bekræftet selv osv. Alt det bliver udlevet i et eller andet omfang, og hvorved interessen for at dyrke den påkendte virtuose færdighed aftager, og så begynder denne degeneration eller reduktion af talentkernen, der gør, at den kan synke ned til et eller andet grundstadium. Og her bør det så tilføjes, at det kan meget vel ske, at væsenet ikke i et senere liv, eller senere i det pågældende liv, men heller ikke i et senere liv, vil tage den pågældende færdighed op, men måske en helt anden, som i en eller anden grad er beslægtet med det pågældende talent. Og i det omfang, det tilfælde, kan denne talentkerne aktiveres af et nyt undfangelsestadium på et helt andet område og støtte træningsprocessen på en sådan måde, at man hurtigere kommer frem til et resultat, end det ellers ville være tilfældet, fordi der er noget i den gamle færdighed, der kan bruges i den nye færdighedsregi. Eksempel, altså hvis man har spillet violin i et liv, og vil tegne et nyt liv, så vil så den musikalitet ja, hjælpe. Den vil hjælpe og spille rolle. Det taler om musisk tegning. Ja, netop ja, akkurat. Men det vil være en platform, man kan arbejde ud fra. Man har allerede nogle fornemmelser for, hvad der egentlig kræves for, at det er fuldkommen det, man laver. Man skal ikke begynde helt forfra. Og på den måde vil alle de færdigheder, der oparbejder, supplere hinanden og hjælpe hinanden.
og dermed gør det muligt for det enkelte menneske hurtigere og hurtigere og lettere at komme til nye færdigheder og nye færdigheder. Og dermed bekræfter det sig også på dette område, at den første million, det er den sværeste at tjene, og derefter kommer de næste nemmere og nemmere og nemmere. Det gælder også her. Hvis vi skal opresumere noget af det, som vi jo egentlig her har nævnt, så kan vi se, at der er et stort behov for, at man går aktivt ind og gør noget ved at arbejde med sine evner og talenter. Og ligesom du sluttede af med at sige her, den første million er den sværeste. Det er den, man virkelig skal skrabe sammen til. Det er den, man skal hårdt arbejde for. Og knokle for. Jo, hvad siger du? Ja, knokle for. Man kan også sige, at på et åndeligt område at tilegne sig for eksempel denne viden, som vi nu sidder og øser ud af, og som kan synes meget omfattende og meget vanskelig, at der er en slags, hvad skal vi kalde det, belønning i at give sig til at studere åndelig videnskab, altså ånds videnskab, ånds kosmologi og ånds filosofi i det hele taget. Fordi det jo altså igen også smitter af på andre åndelige gøremål, nemlig den viden. Ja, det er i meget høj grad tilfældet, og det er det jo så meget mere, som det at beskæftige sig med disse ting, resulterer i impulser, som påvirker de slumrende anlæg i os, der engang skal give os kosmisk bevidsthed, fordi Martinus sagde jo om sit arbejde, at det er et middel til at give de enkelte mennesker teoretisk kosmisk bevidsthed. Forstået på den måde, at i det øjeblik, man tilegner sig i hans kosmologi og virkelig får et kompetent indblik i den, ja, så har man jo fået den viden til stede på teoretisk plan, som kommer til stede organisk i det øjeblik, man får kosmisk bevidsthed. Man har den sådan set på forskud i en vis forstand, uden personligt at have oplevet det, fordi forskellen er jo den, at vi må jo sådan set tro på Martinus med hensyn til det, han siger. Nu ser vi så begyndende, at nogle af de ting, han har sagt, bekræfter sig af videnskaben gennem deres måde at arbejde på. Og det er jo så selvfølgelig meget positivt og behageligt for os. Men vi må jo sige, en meget stor del af det, det må vi tro på. Men uanset dette, så er den viden, vi tilegner os ved at sætte os ind i hans kosmologi eller andre åndelige videnskaber for den sags skyld, det er jo det at få en viden til rådighed, som man ellers skulle vente med at få til de naturlige anlæg, der skaffer egentlig berøring med den kosmiske virkelighed, udløstes i en som en konsekvens af evolutionen. Aha, vil nogen sige, det er altså kunstigt, det er kunstigt. Det er kunstigt, ja. Man skal ikke røre ved det, så puha, det er kunstigt. Jamen det kan man godt sige, hvis ikke man har lyst til at tage imod det tilbud fra forsynets hånd, som det jo er, som en verdensgenløsning er, så kan man jo lade være. Men det ser jeg ikke som noget anbefalelsesværdigt. Tværtimod, man kan jo lige så godt benytte sig af de ting, der er. Og der er jo det ved det, og det har Martinus i øvrigt også gjort opmærksom på, at foruden at hans arbejde og andre åndelige videnskaber appellerer til de evner og anlæg, der slumrer i os, og som en dag af organisk vej vil give os personlig indblik i den virkelighed, som Martinus fortæller om, og som vi bare teoretisk forløbig kan tilegne os, så er der også tale om, at der ligger en beskyttelse af os i at operere med disse tanker, fordi det gør, at vi begynder at være fortrolige med at tænke i talentkernebaner, i åndelige strukturer, i kredsløb, i treenige strukturer, principper og alt det, som det egentlig handler om. Og det gør, at vi har noget at hænge det på i det øjeblik, vi selv får intuitiv kontakt med det guddommelige visdomsocean. Fordi der må man jo huske på, at den måde, denne kontakt åbenbarer sig for en på, det er jo, at man pludselig facitmæssigt får indblik i en eller anden ting. I en eller anden ting, der er sådan. Det ved man som et facit, det er sådan. Men det gør sig det begribeligt for en selv allerede i det sprog, man er vant til, de tankebilleder, man opererer med osv. Det er en meget vanskelig proces. Det var det for Martinus. Meget, meget vanskelig proces. At forbinde det med den, nu var det i hans tilfælde, den kristne børnelærdom, han var opvokset med, og som jo egentlig var hans eneste åndelige ballast, det eneste, han havde at hænge det på, det var kolossalt vanskeligt. Og det gjorde jeg jo, at han var meget afhængig af denne Lars Nibelvang, som lånte ham den bog, der satte det hele i gang. Fordi denne Lars Nibelvang, han var jo netop meget inde i teosofi, antroposofi, taoisme osv. osv. Og han kunne derved blive en slags kosmisk jordmor eller fødselshjælper for Martinus, på den måde, han kunne assistere ham med et sprog, med et begrebsapparat osv., som skulle til, for at Martinus kunne begynde at ligesom få kød på faciterne og forbinde dem med en virkelighed, tid og rum, som han havde levet i hidtil. Og på samme måde
med hans kosmologi i det øjeblik, vi andre tilegner os den, så bliver vi vant til de ord, begreber, tankeforestillinger osv., som vil være os til nytte og hjælp den dag, vi selv begynder at få faciterne ind gennem vores intuition. Så er vi jo allerede forberedt til at kunne omsætte, bearbejde og forarbejde disse faciter på en sådan måde, at de siger os noget med det samme. Vi er forberedt til det, og deri ligger der en slags beskyttelse. For ellers kan det godt være hårdt. Især fordi omverdenen til at begynde med jo har meget svært ved at forstå, hvad det er, man taler om, og vil faktisk anse en for at være gal. Og det er jo ikke nogen hjælp at få. Så der man kan jo sige, at det er ligesom at køre ud i verden uden kort. Og det, der er ved at ske, når man etablerer en forståelse af en åndelig videnskab, det er, at man begynder at tegne en kraks vejviser. Ja, man har søkommet og sejle efter, så at sige. Så sidder man og bladrer i det, og sidder og forstår, at den vej fører derhen, og den signatur er for det, og så videre. Ja. Og når man så oplever den, så har man noget at relatere til som grundmateriale. Præcis. Man kan jo, for at gøre det meget firkant, så kan man jo sige, altså man har hørt om Eiffeltårnet, man har set billeder af Eiffeltårnet. Og det gør jo, at den dag, man pludselig står i Paris og ser Eiffeltårnet, så ved man, hvad det er med det samme, ikke? Så er man fortrolig med det. Men ikke desto mindre er det jo oplevelsen af Eiffeltårnet, modsat da man hørte om det osv. Talentkernmassen er altså således et virkelig kontant, en kontant del af vores bevidsthed. Struktur. En så kontant del, så er det, man altså kan tale om talentkerner bygget op i A-stadier, B-stadier, C-stadier, erindringstalentkerner og en evig struktur, som er i evig forandring. Men kan man egentlig forestille sig, at den kan ødelægges, denne talentkernemasse, sådan, altså bortset fra degenereringen? Det kan den jo godt i en vis forstand. Man kan tænke sig, at væsenet begynder at indlade sig på funktioner, som på en eller anden måde er uforenelige med det, som det samlede talentkernemasse står for. Herunder kunne vi for eksempel tænke os, kan vi rette opmærksomheden mod disse talentkerner, som bærer alle de organiske automatfunktioner, altså, og som igen er grundlaget for sundheden. For eksempel hvad? Ja, for eksempel, vi kunne tage det sæt, der styrer mavens virksomhed, eller hjertets virksomhed, eller synens virksomhed, det er for så vidt ikke det afgørende. Det afgørende det er, at man kan forestille sig, at man indlader sig på nogle handlinger, eller en måde at ernære sig på, eller noget andet, som i hele sin form også resulterer i talentkerner, der på en eller anden måde er antagonistiske over for dem, som altså, så at sige, befinder sig på krigsfodet med dem, der opretholder de normale funktioner. Man kan både i den forbindelse tale om decideret negative talentkerner, altså talentkerner, der står for negative evner og færdigheder. Og man kan samtidig tale om talentkerner, der ved deres måde at fungere på griber ind i det, man kunne kalde det normale sit talentkerner. Nu for eksempel sådan en meget alvorlig ting, som det voksne narkotikamisbrug, det er en form for handlemåde, som har konsekvenser for ens talentkernebeholdning. Først og fremmest på den måde, at man ved selve sine handlinger kan gribe ind i de talentkerner, som allerede eksisterer og som har til opgave at opretholde kroppen i den sundhedstilstand, der må anses for at være normal. De kan blive påvirket af det på en sådan måde, at de ikke kan fungere tilstrækkeligt optimalt. Og det resulterer ikke alene i, at væsenet bærer præg af det i det indeværende liv i form af et reduceret helbred, men også på den måde, at væsenet, når det skal inkarnere igen, på forskellige måder berørt af handicap. Det kan være i form af en svagelig organisme, eller en organisme, der ligefrem har regulære handicaps. Og her er ikke mindst handicaps, der har med væsenets åndsfunktioner på det fysiske plan at gøre, det vil sige hjerne- og centralnervesystem, kan være berørt, sådan at væsenet er åndeligt handicappet. Det kan vise sig på mange forskellige måder, som er bestemt af hele den situation, der består for det pågældende væsen, fordi der indgår jo mange faktorer i det, man kan tale om en slags skæbneregnskab med både plusser og minuser, og hvor det hele så afvejes og resulterer i valget af det inkarnationssted, som tilgodeser både plusserne og minuserne i form af et miljø, i form af en organisme, i form af et sæt udviklingsmuligheder, som bliver stillet til væsens rådighed, og som danner grundlag for dets livsoplevelse i det nye liv. Og herunder altså også de erfaringer, som det gør, som en konsekvens af de handlinger, det har foretaget sig. Og dermed bekræfter det sig jo, at det, altså man sår, kommer man også til at høste.
Og når det lader sig gøre, så er det fordi, at en sådan, et sådan misbrug for selv narkotika, det nævner jeg, fordi det er så udpræget. Det har i så høj grad en virkning ind på talentkernemassen. Det er ikke noget, der altså kun har konsekvenser for det indeværende liv, som kan blive tragisk nok i sig selv, men det kan også have konsekvenser, og vil som regel have konsekvenser også for både det kommende liv og måske flere kommende liv. Og føre til regulære åndssvaghed og sådan nogle ting. Ja, det var netop noget, jeg ville komme ind på nu. Det er jo sådan, at mange mennesker, de netop hele tiden stiller spørgsmålstegn, både ved retfærdighed, men også hvordan selve systemet fungerer, men hvordan bliver et menneske åndssvagt? Hvorfor bliver et menneske psykisk handicappet? Hvorfor bliver et menneske fysisk handicappet? Ja, svaret er jo i begge tilfælde, at det sker ved, at man i fornyet omfang indlader sig på en levevis, som på en eller anden måde er en afsporing i forhold til det, man kunne kalde en sund og normal levevis. Fordi en levevis, det vil altid have til følge, at der bygges en erfaringsmasse op i form af erindringstalentkerner. Og samtidig så har den jo rod i et eller andet ønske eller begær efter en eller anden oplevelse, og igennem det så vil en hvilken som helst levevis, den vil altid føre til udfældning af talentkerner i et eller andet omfang, som igen begynder at danne grundlag for nogle funktioner, som i sig selv kan være med til enten at sabotere de naturlige livsfunktioner eller befordre dem, fordi begge muligheder er der jo. Og uden at jeg tør indlade mig på at ligefrem udpege nogle konkrete måder, det kan finde sted på. Men altså, man kunne tale om seksuelle afsporinger, for eksempel, som en ting. Man kunne tale om det misbrug, vi var inde på før med narkotika, men også nævne sådan noget som alkoholmisbrug og sådan nogle ting. Disse former for misbrug og hele den levevis og hele det afhængighedsforhold, man kommer i til sådanne ting, som jo udmønter sig i specielle begær, behov osv., det fører til en dannelse af talentkerner, som på forskellige måder kan være i opposition til dem, der danner grundlaget for den sunde, naturlige levevis. Og på den måde, så kan der være tale om, at såvel talentkerner, der opretholder det egentlige fysiske helbred, bliver påvirket og angrebet i et eller andet omfang. Og der kan være tale om de talentkerner, der danner grundlag for det, man kan kalde åndslivets apparatur. Prøv de eksempler på det. Altså, hvad er årsagen til, at et menneske for eksempel bliver psykisk syg i et liv? Det kan jo så skyldes, at de har været udsat i måske store svingninger i deres følelser og tanker i tidligere liv. Det er jo en mulighed. Det er jo i høj grad en mulighed. Ekstremer, gået ud til ekstremer af en eller anden. Det er i høj grad en mulighed. Men det er jo komplekse ting, og man kan jo pege på sådan noget som en levevis, der fører frem til, at man kommer til at leve i depressioner, som jo for eksempel også har et biokemisk grundlag. En sådan levevis, den bygger ind i den åndelige struktur og har konsekvenser der for væsens evne til at opbygge en organisme i fremtiden, der fungerer normalt, om jeg så må sige. Optimalt vil jeg hellere sige, ja. Fordi for så vidt er alting normalt, fordi alting er virkninger af årsager, man selv har været udløsende for. Så for så vidt er alting normalt, men det er ikke alt, der bliver hensigtsmæssigt. Og, noget der, skaber behag, og noget skaber ubehag. Det er nemlig det. Noget skaber behag, og andet skaber ubehag, og noget skaber fortrædelighed, og andet det skaber lykke. Og det er jo sådan set det, der er afgørende for, hvad det kan betale sig at satse på, og ikke satse på. Og der kan man måske koge det hele ned til at sige, at det handler om, det er at leve i overensstemmelse med de vilkår, der gælder for, at en organisme på alle måder kan holdes sund og intakt. Og det gælder såvel med hensyn til det, man spiser, som det, man tænker, det, man føler, og det, man beskæftiger sig med, de ønsker og begærer, man lader trives i sin bevidsthed osv. Altså, det hele spiller sammen og har indflydelse på både de talentkerner, man har opbygget i forvejen, og dem, man opbygger under udøvelsen af de forskellige handlingssæt, der er tale om. Det, som man kan få til her, det er jo, at det er svært. Det er faktisk svært at konkretisere tingene, det vil sige gå bort fra den generelle fremstilling og konkretisere det i nogle helt aktuelle tilfælde og forløb. Dels fordi man igennem sådan nogle tilfælde måske kunne komme til at gå enkeltpersoner for nær, og det ligger der jo ikke nogen opgave i, men også fordi det rent faktisk er meget komplekst. Blandt andet derved, at hvis nu man for eksempel tænker, at man skulle udrede, hvorfor et menneske kan blive født som fuldstændig åndssvagt, jamen så kan forklaringen være en fuldstændig uhensigtsmæssig levevis igennem måske flere liv oven i købet. Men altså et fuldstændig hæmningsløst alkoholmisbrug,
som ødelægger både hjerne og lever og alt muligt andet, så radikalt, så personen ovenikøbet dør af det til sidst. Ja, det kan være en forklaring på, at man fødes med så betydelig handicap, som det er ved åndssvag. Men det kan også skyldes, at man i sin levevis har været til så stor fortræd. Altså, man har måske i sin kamp for tilværelsen påført andre mennesker så store lidelser, så stort fortræd, at det har en skæbnemæssig virkning til følge, der giver sig udslag i, at man bliver født som åndssvag. Fordi man igennem sådan en tilstand selv risikerer at blive genstand for samfundets intolerance og dermed en lang række ubehagelige erfaringer, som er en belæring om, hvordan det er at være genstand for overgreb fra andre væsener side. Udsætter man andre væsener for overgreb på en eller anden måde, jamen så skaber man en skæbne for sig selv, som gør, at man dømmes til at komme i en situation, hvor man er prisgivet andre menneskers overgreb imod en selv. Og sådan en mulighed er jo at blive født som åndssvag, hvorved man bliver fuldstændig afhængig af andre væseners pleje. Og det kan måske gå an i et samfund som vores, hvor man jo tager vidtstrakte hensyn til åndssvage, i hvert fald formelt gør man. Jeg tror også, man gør det reelt i de fleste tilfælde, men under andre omstændigheder, den livsoplevelse, man kan få ud af det at være i en organisme, der er præget af det handicap, vi kalder åndssvaghed, for nu at holde fast ved det. Det er jo ikke nogen lykkelig tilværelse under nogen omstændigheder. Og hvis man så tænker på lande og samfund og nationer, der egentlig er tilbagestående, når det drejer sig om at behandle åndssvage, vi kan for eksempel tage de frygtelige tilfælde, vi har hørt rapporteret i tv fra Grækenland, eller fra Rumænien for den sags skyld, også med hensyn til børn osv., det er jo helt klart en meget, meget hård, streng skæbne at blive udsat for at være åndssvag under sådan nogle forhold og betingelser. Og det, man kan så sige, der er den kosmiske retfærdiggørelse og pointe i det, det er, at disse mennesker på en eller anden måde i deres egen tidligere livsførelse har lagt op til det på en sådan måde, at det kommer som en skæbnemæssig konsekvens af deres egen livsførelse. Hvad enten denne skæbnemæssige konsekvens ligger på erindringstalentkerneplanet, der styrer de umiddelbare skæbneforløb, eller det ligger på organtalentkerneplanet, der giver sig udtryk i rent organisk begrundet handicap. Vi får altså igen denne opdeling imellem det, du laver vægt på her, altså det erindringstalentkernerne, som er, skal vi sige, medskæbnestyrer, altså skal vi kalde dem... Det er de i høj grad. Det er dem, der sørger for, at skæbnen bliver fulgt videre reguleret fra liv til liv, og udgør på den måde sådan et skæbneelement, kunne man næsten sige. En skæbneregulator i hvert fald. Ja. Ja. Og man kan så sige, at derudover har man så den, hvor man så selv i form af, at man har bygget op og bygget op og bygget op, eller brudt ned. Skabt konflikter. Ja, står simpelthen bare resultatet og venter på at udfolde sig. Ja, og det gør det jo på den måde, at man under indtryk af den udstråling, der er fra de talentkerner, som er berørt, og de talentkerner, der er aktuelle, når det drejer sig om erindringstalentkernerne, der vil man automatisk søge ind i et inkarnationsmiljø, altså det vil sige en befrugtet ægcelle, der stiller en arvemasse og et udviklingsforløb til rådighed, som er i overensstemmelse med det, man skæbnemæssigt har gjort sig fortjent til. Så på den måde så gælder det for det første, at man er sin egen lykkes med, og at det, man sår, det kommer man også selv til at høste. Og det er både på den måde, at man kan blive udsat for andre menneskers overgreb og handlinger, som en belæring om, hvordan man tidligere selv har handlet imod andre, og på den måde, at man har påført sig selv forskellige organiske handicaps ved at leve et uhensigtsmæssigt liv med ernæring og den måde, man i hele taget har forvaltet sit liv og sin organisme på. Og altså således, at det griber ind i organtalentkernebeholdningen med nogle negative resultater til følge. Og ligesom man kan igennem en hensigtsmæssig ABC-funktion, altså undfangelses-, trænings- og genitilstandsfunktionen, kan tilføre sin talentkernebeholdning stadig nye positive indslag og tilvækster, sådan kan man også tilføre det negative, fordi en negativ levevis fører til negative talentkerneopbygninger, som har tilsvarende negative følger for hele ens organisk fremtræden og fremtoning. Det føres jo frem til det, som er meget interessant at se, fordi ligegyldigt hvor man vender sig, religioner eller filosofier og opfattelser i det hele taget, de taler alle sammen om begrebet
du skal passe på, du skal forsage, du skal lade være med, du skal gøre det rigtigt, du skal sådan og sådan, og det, de redde den vej og prøv det, og hvorfor ikke gøre det, og du skulle hellere, ikke? Ja, det er rigtigt. Og det er jo en dyb sandhed, ikke? Det er jo en meget dyb sandhed, fordi verden, den er jo bygget op på en nærmere bestemt måde, og vi lever i den verden som en del af den pågældende verden. Og i vores vekselvirkning med denne verden gælder der nogle spilleregler for, hvordan man opbygger en lykkelig skæbne for sig selv, og hvordan man opbygger en ulykkelig skæbne for sig selv. Det er et spørgsmål om spilleregler, og disse spilleregler kan egentlig koges ned til at være spørgsmål om at gøre det mod andre, som man gerne vil have, at de gør imod en selv. Så enkelt er det dybest set, og det er jo også kernen og pointen i alle højere moralforskrifter. Det er, gør ikke mod andre, hvad du ikke selv kunne tænke dig at komme ud for, eller for at vente om. Og alt, hvor man handler, burde man gøre det, som om det var en selv, man handlede imod. Fordi det er det rent faktisk, hvis man tager fremtiden i betragtning, så vil man før eller siden møde virkningerne af sine handlinger mod andre i form af noget, som andre gør imod en selv, rent principielt. Så på den måde er man virkelig sin egen lykkesmed, og der er ikke nogen andre, der er ansvarlig for såvel ens lykkelige som ulykkelige skæbne. Det er man først og fremmest selv. Ingen kan gribe ind i ens talentkernebeholdning, undtagen en selv. Ingen kan gribe ind i ens erindringstalentkernebeholdning, undtagen en selv. Og da det er disse to strukturer, altså talentkerneområder, der er de sande ansvarlige for selve skæbnedannelsen, for det enkelte væsen, ja, så er skæbnedannelsen et helt igennem personligt og privat anliggende. Og det er jo meget vigtigt at blive klog på, for det er jo klart, at hvis det virkelig blev en knæsat kendsgerning i vores verden, at alt, hvad man gør imod andre, det vil før eller siden møde en selv, om ikke i dette liv, så et næste eller et næste igen, ja, så er det jo helt klart, at man vil tænke sig om, ikke alene to, men tre og fire gange i masser af tilfælde, hvor man bare spontant er stået til, fordi det tjener et eller andet øjeblikkeligt bekymrethedshensyn, en eller anden kortfristet profit, om jeg så må sige. Hvis man var klar over, hvor dyrekøbene kommer til at betale for denne profit senere hen, så ville man jo selvfølgelig handle anderledes, og dermed ville vores verden blive fuldstændig anderledes. Og det er her, man kan sige, at de åndelige videnskaber, hvad enten vi taler om Martinus kosmologi, eller teosofi, eller Steiner, eller kristendom for den sags skyld, for den siger jo også, sådan som man sår, kommer man til at høste. Og for så vidt man rettede sig efter det, så ville verden jo blive fuldstændig anderledes at leve i. Og det er det, jeg mener, der er den store betydning af disse videnskaber, og alle disse anbefalinger, du taler om, det er jo, at de er simpelthen anbefalinger, der kommer fra væsener, der er indviet i, hvordan verden fungerer, og hvordan vi fungerer i vekselvirkning med verden, og som derfor ved, hvilke spilleregler, der gælder for opbygning af personlig skæbne. Og ud fra denne viden, kommer de med deres anbefalinger, deres forskrifter og så videre. Og det er jo simpelthen for at hjælpe os, for at beskytte os, og derved optræder de jo i virkeligheden i forældreprincippets tjeneste. Fordi det, der er forældres opgave over for afkommet, det er jo tre ting. For det første at beskytte afkommet mod de farer, som truer omkring det, fordi ja, det er spædet og ikke kan klare sig selv. Og dernæst at undervise afkommet i de spilleregler, der gælder for den verden, de skal til at vokse op i og til sidst klare sig selv i. Og endelig som det tredje, at træne dem i at honorere disse spilleregler i praksis, sådan at de får en vis øvelse og færdighed i det. Og det gælder også disse verdensgenløsere, Kristus og andre, der er kommet med deres forskrifter. Jamen altså, gennem disse forskrifter søger de at beskytte os imod følgerne af vores egen ufærdige natur. Samtidig underviser de os i, hvordan vi bør gøre det, hvis vi vil vores eget vel. Og endelig gennem deres krav til os og deres kraftige appeller og anbefalinger, jævnfører altså Kristus for lige at citere ham igen, at dem, der kun hører, hvad jeg siger, men ikke også følger det op i handling, de er som en mand, der bygger sit hus på sanden, og stormen kommer og røger ned og så videre, ikke? Hvorimod dem, der følger det op med handling, de er som en mand, der bygger sit hus på klippegrunden, der kan tåle stormen og så videre. Så på den måde, så er disse skikkelser, hvad enten vi taler om den ene eller den anden, der har hjulpet menneskeheden frem til et højere livssyn, ja, de har gjort det for at spille forældreprincippets rolle overfor for dem, fordi de er længere frem i udviklingen, de er ældre i udviklingen, de er voksne i forhold til os rent kosmisk og åndeligt. Man kan sige, at det smitter lidt af på lidt mindre begavelser, hvis jeg må bruge det udtryk, som folk, der har gjort en delerfaring, altså for eksempel folk, som inden for helseområdet virkelig har erfaret, hvad rigtig ernæring betyder, og derfor er så
stærk i deres bevidsthed og forståelse og kompetente på det område, at de udgiver sig for specialister, ikke? Hvor at de så har en delerfaring, der nu er så stor, så at det virkelig kan videregive nogle informationer og hjælpe nogle mennesker på det område. Akkurat. Og hvis de er i overensstemmelse... Det er jo nok det samme, princippet. Ja. Og hvis de er i overensstemmelse med de højere åndelige love, de erfaringer, de selv har gjort, ja, så er de en slags forlænget arm for livet, der prøver at give nogle signaler. Så træder de også ind i forældreprincippets tjeneste. Ja, og virker derigennem som en slags lokale genløser for et helt specielt område. Akkurat. Mikrokosmisk eller makrokosmisk. Og det er jo... det er jo en funktion, som er knyttet til en hver eneste lærergerning, og som dermed også udpeger det ansvar, man har som lærer. At man virkelig ved, hvad man taler om. Det er jo meget afgørende. Fordi hvis andre retter sig efter det forkert, så har det ubehagelige konsekvenser for dem. Og de ubehagelige konsekvenser vil man før og siden selv fordele i, fordi man skaber sin egen skæbne gennem det skæbne, man skaber for andre. Så det er ganske vigtigt. Hvis vi nu skulle afrunde udsendelsen her, så kan man jo, når man taler om sådanne talentkerner, hele tiden stille spørgsmålet, hvor er de henne? Ikke? Altså, hvor befinder de sig egentlig i sammenhængen? Og vi har jo selvfølgelig forstået, at de befinder sig i et åndeligt miljø, kan man sige, en åndelig del af bevidstheden. Kan vi komme lidt tættere lige nu, ud fra de betragtninger, vi har gjort? Jo, det kan man godt. Altså, først og fremmest kan det jo så fastslås, at det er åndelige fænomener, åndelige strukturer. Og som sådan er de knyttet til den åndelige struktur, at hvert levende væsen har. Et hvert levende væsen, ligesom vi har en fysisk organisme, så har vi bagved den også en åndelig organisme, som vi jo senere kommer ind på at beskrive i enkelheder. Og denne organisme, den har nogle områder, ligesom nu at vi har arveanlæg inde i cellekernen, sådan har denne åndelige organisme også nogle områder, der er forbeholdt det at være sæde for disse talentkerner. Martinus kalder dette område under et for skæbne elementet, og dermed har han jo netop markeret, at disse talentkerner af hver art de end er skæbne bestemmende for væsenet. Og han kalder det altså skæbne elementet, og det er det organiske område, som rummer alle talentkernerne. Og det er primært bygget op af moderenergien, den syvende grundenergi. Ja, og det er altså derfra impulserne udgår. Til de mere genetiske, elektriske, kemiske... Til generne, først og fremmest. Ja, og dermed videre til elektriske og kemiske strukturer, som så også ender med at blive til noget i den fysiske verden. Ja, men man kan sige det sådan, at fra talentkernerne udgår, der er energier, som sendes igennem generne, hvor generne ligesom virker som en slags lysbilleder, de er positive. Hvis vi tænker os et lysbilledeapparat med diapositiv i, så sendes lyset jo fra pæren igennem diapositivet og op på lærredet, hvor diapositivet projiceres op i forstørret udgave, så alle enhver kan se det. På samme måde, fra talentkernen udgår lyset imod genet i den fysiske organisme, der fungerer som diapositivet, og derfor sendes lyset igennem, altså diapositivet, ind i den fysiske virkelighed og skaber her en række funktioner, som svarer til billedet op på lærredet, og disse funktioner er i praksis vores krop, vores organisme og alle de livsprocesser, der finder sted i den. De er alle sammen styret fra skæbneelementet og de talentkerner, der er der, via generne og ind i alle de biokemiske processer i stoffet. Ja, og med disse ord har vi endnu en gang afsluttet en udsendelse om Martinus kosmologi. Og vi vender tilbage i næste uge og fortsætter rækken af, skal vi kalde det, dyk ind i Martinus kosmologi. Og vi skal til at beskæftige os med et meget stort og omfattende emne, nemlig hele vores seksuelle struktur, og hvad det medfører af helt nye oplevelser for det evige væsen.